Det tidligste kendte eksempel på brugen af ordet velfærdsstat stammer fra Tyskland i 1879. Kansler Bismarcks reformer skulle modvirke arbejderklassens politiske fremgang ved at dæmpe utilfredsheden blandt arbejderne. En velfærdsstat karakteriseres ved, at velfærden varetages af staten, og de er ansvarlige for borgernes velfærd. Det danske velfærdssamfund forener tryghed, velstand og udfoldelsesmuligheder for den enkelte. Uanset hvor meget man tjener, er de fleste ydelser gratis i Danmark. Vi har et socialt sikkerhedsnet fra vugge til grav. Jeg er 11 år, og min mor og far får børnepenge, som de skal bruge på mig. Jeg går i en dejlig skole, hvor det ikke koster noget at gå, og jeg har en masse gode venner der. Når jeg går ud af folkeskolen og skal læse på videregående uddannelse, hvor det også er gratis at gå, får jeg SU af staten, som jeg ikke skal betale tilbage. Hvis jeg skulle være så uheldig at falde og brække benet og skal på sygehuset, koster det heller ikke en krone. Og når jeg bliver gammel, får jeg en pension fra staten og gratis ældrepleje, så jeg er faktisk rigtig glad for at være en pige, der bor i Danmark.